Nogle vil måske, når de kigger her på den her bil, allerede tænke, endnu en SUV, endnu en kinesisk bil, kæmpestor, firkantet, 4 hjul, masser af udstyr og en frapris, der er til at komme til for de fleste. Er det så slemt? Lad os kigge på det. Vi er blevet inviteret af JQ, som jo er sidekicken til Omoda, til deres nye J5, eller J5, om man vil. En sådan lidt mere firkantet SUV, premium lookalike Range Rover bil. Et hurtigt kig på designet, når man kigger på JQ J5, jamen så er der ingen tvivl om, at de gerne vil lidt mere over i det, der hedder, hvad kan man sige, Range Rover firkantssegmentet, som jo egentlig også, hvis du spørger mig, er ret pænt. Og det synes jeg faktisk også, den her J5 egentlig er. Den har nogle store ører, sidespejl, den har gode døre, så den er nemt at komme ind i. Alle de her ting er på plads til sådan et SUV-type af bil her. Ved første øjekast, og når man ser en bil, der er tænkt til at skulle se ud af lidt mere, så bliver jeg igen nødt til at nævne det her med fælgene, eller størrelse på fælgene, eller hjulene, 18-tommer. Og det er egentlig mere i det her tilfælde, ikke fordi den nødvendigvis som køreegenskabsmæssigt vil få en opgradering af at køre på 19, 20, 21 eller whatever. Men selve designet, og det jeg tror man ønsker med designet, så skriger den, undskyld mig, godt nok efter nogle 20-tommer. Modsat Omodaen har den mulighed for op til 1250 kg på krogen, så den vil noget mere også på den måde at være måske ikke bare en bybil eller husbil, men også kunne måske tage en lille hest eller pony eller noget som helst med, du gerne vil have på krogen i en hestetrækker selvfølgelig. Interiørmæssigt, der har de det jo faktisk ret godt med, synes jeg, de her kinesiske producenter, og den her er ikke noget, kan man sige, anderledes tilfælde. At det er sgu okay høj kvalitet, når man kommer ind. Det er pænt. I den her er der endnu færre knapper, så vidt jeg husker, i forhold til Omodaen. Og det kan man jo ikke lide, hvis man er mig, men andre kan måske godt lide dem. Det der dog er, som jeg lige vil hurtigt sige, og igen, det er en hurtig test, vi har ikke haft så mange timer med bilen, men det er for eksempel, at klimaanlægget er altid tilgængeligt nede i bunden af infotainmentsystemet. Og bagagerumsmæssigt er den heller ikke noget kan man sige, at byde ind med mindre, som JQ faktisk også gør meget ud af at forklare. Man selvfølgelig fjerner hattehylden, giver lidt sig selv, men også fordi de tiltænker den at være en, hvor man virkelig sørger for at være lidt familieaktiv, eller sådan en aktiv familie. Og derfor kan man også tilkøbe en masse udstyr, hvis man for eksempel har hund med hundegitter og tæpper og alt muligt andet. Så de ligger lidt op til at huske, at den her hattehylde fjernes. Jamen, så har man rent faktisk et ret stort bagagerum, hvor en eller flere hunde vil kunne være der, alt efter størrelse på hund, selvfølgelig. Med den korte tid, vi også har haft i den til at køre, så vil jeg sige, de kører jo de her biler med deres gode punkter og deres lidt måske mindre gode punkter. De mindre gode punkter er, at den er ikke så rigtig glad for vejgreb sådan i den dynamiske kørsel. Der er selvfølgelig ingen problemer, når du bare kører, som vi gør her på en motorvej. Så det er der ingen udfordringer i. Men hvis man for eksempel kører på en landevej, det vi har prøvet indtil videre, kører en 30-40 km/t og gerne vil trykke til pedalen, jamen, så laver den faktisk hjulspind, og det kan man sige, der kunne man måske godt have haft en antispiller eller noget andet, der slår til noget før. Men det er, kan man sige, ikke bekymrende at køre med, men det er heller ikke super fedt. Omvendt, hvis man skal tage noget med der, så vil jeg sige, når jeg mærker bremserne i den, nu har jeg ikke lavet så meget nødbremse i den, for det må man jo principielt ikke, men det kan man gøre, jamen så er den der. Så det skal man heller ikke være bekymret for, men sådan en dynamisk, supergejler glædesbil, det er den ikke. Den kører det, den skal, og den leverer fra A til B i at få dig fragtet fra. Sådan den hurtige, hvad kan man sige, prætest konklusion på den er, at hvis man lige, som jo er, hvad kan man sige, det nemmeste at sammenligne den med Omoda, jamen så synes jeg, at den kan meget mere end Omodaen sådan rent visuelt. Og interiørmæssigt er de også meget ens, der er det lidt, om man kan lide den ene eller anden form for måde at gøre det på, men det er også ganske højt niveau. Men der, hvor jeg tror, den vinder lidt, det er på for eksempel ladedelen, hvor Omodaen har en akilleshæl i de her 80 kWh, som jeg kan huske, det er. Men det har, hvor den her er oppe på 120 eller 130, jeg kan ikke helt huske det på alle data. Så det kan selvfølgelig lidt mere, og giver dig lidt mulighed for, når du er på farten, at lade en smule hurtigere end Omodaen.
Og designmæssigt og visuelt, som jeg har haft nu, så er det det, jeg vil vælge den her på, til forskel fra for eksempel Omodaen. Køreegenskabsmæssigt er alt sådan noget same. Der er ikke den store åbenbaring, du får den ene eller den anden, hvis du sammenligner de to. Vores egen driver feeling er også nu her ret begrænset, også på grund af prøvetid, men jeg tænker lidt ligesom Omodaen. Bliver det sådan en rigtig bilanmelders drøm med fede takes ind i kurver og alt muligt? Aldrig nogensinde. Det er heller ikke det, den er tiltænkt til. Og med en pris på omkring lige over de 200.000, jamen så er det heller ikke det, den skal levere. Og det kommer den heller ikke til.